Hej, velkommen til den her YouTube-video. I dag så er det en video, hvor jeg kommer til at drifte sammen med Konrad! Ja. Og så jer, som der måske tænker, hvem er det? Så er der også en YouTube-kanal, der hedder Konrad Vinsten. Ja. Så vi har simpelthen tænkt os at drifte i dag. Ja. Så lad os bare komme i gang. Ja. 3, 2, 1 og... Så vi tager altså Konrad nu. Han kommer. Jeg må lige tage den op. Ja, det var ikke sådan lige det bedste drift. Men er I klar til mit? Det bliver altså bare konge. Ja, det synes jeg er bedre end mit. Fordi at... ja. Jeg har lige stået og tale med dem. Jeg kommer! Jeg håber altså mit, det var meget bedre end Konrads. Så ja. Jeg er ikke andet end at sige, at vi ses i næste video. Take a look at these diamonds, wrong as her life is squinting, can't just stare. We're babe through thick and thin, she already fixed, so I'm halfway there. Brown and bad.